Hvorfor er det helt præcist, at min hund ikke kommer på indkald? Eller din hund for den sags skyld? Det er der kun én eneste årsag til i hele verden. Det er, at et, du har ikke den værdi, der skal til. Og så er din hund ikke tålmodig. Og når jeg siger, at det var så to ting, ikke? Men når jeg så siger, at det er, at din hund ikke er tålmodig, så vil det sige, at når den er under kommando hele tiden, du ved, så skal den sætte, så skal den stå, så skal den dække, så skal den gå plads, så skal den hoppe på højre øre og alle de her ting. Så bliver det kommandoer. Så er det ikke en del af hverdagen. Så er det bare fordi, det vil jeg gerne have, og den skal gå sådan. Og det er også fint, det kan jeg godt forstå. Men jeg prøver bare at gøre det lidt på en lidt anden måde. Jeg gør det lidt mere loose. Jeg åbner, hiver lige ned i slipset, ikke? Åbner skjorten, tager det roligt. Og så får vi en værdi ind i os som mennesker. Og det vil sige, at det jeg skal... Jeg skal jo fortælle, hvad jeg skal lige om lidt, men øjensynligt kunne det se ud, som om han har jo masser af ro, han har jo masser af tålmodighed og sådan noget. Det har han ikke. Lige snart vi går i gang, så er han her, der alle vejen. Og det vil sige, lige så snart din hund endelig får friheden, i godsøjne friheden, til at være derude, så vil den ikke slippe det. Så vil den, ej, jeg skal lige det her, jeg skal lige have den der, jeg skal lige det der, og hvad er der herhenne, og hvad sker der der? Og så lige pludselig så når alle bjerge. Og det er simpelthen fordi, at det er, at den får det her... at du ikke har værdien, du skal ikke, det er ikke dig, der skaber noget. I har ikke gjort det sammen. Og så siger, jamen, jeg har gjort alt muligt sammen med min hund. Vi kan både det ene og andet, og vi kan have 12 tricks og alt muligt andet. Jamen, det er rigtigt. Men det er bare ikke nok. Nu vil jeg gerne prøve at vise jer, hvordan det er, at jeg prøver at knalde ind i knud, hvordan at det faktisk godt kan betale sig at komme hen til mig. Lige om lidt, så tager jeg en godbid, så kaster jeg den bare. Det er simpelthen bare for at få ham væk fra mig. Og så går jeg fra ham. Jeg kalder ikke på ham. Jeg siger ikke noget. Jeg gør ikke noget. Og kameraet står helt stille. Det vil sige, at kameraet bevæger sig kun og er kun i bevægelse, når at Knud ikke kan se kameraet. Fordi ellers så kommer jeg lige derhen. Fordi det er jo sådan, han er. Han skal lige have candyfloss i Tivoli og gynger og karuseller og vipper og alt det der. Ikke? Og det han skal, det er mig, der har værdien, og det er det, han skal se. Og det er det eneste, der kan lade sig give sig og få noget ud af. Det er, så kom hen, skat. Så får du lige ind. Ikke, at du skal blive her. Nu bare at rende ud igen. Det er fint nok. Bare det, du kommer, og bare det, du har et øje på os. Nu skal I se her, hvordan det ser ud. Jeg tager godbiden her, og så smider jeg den bare lige. Knud. Der. Derud med den. Og så går jeg væk fra ham. Altså som i herhen. Jeg tager ikke nogen godbid op. Jeg gør ikke en hel masse. Eller kalder på ham, eller siger, at han skal hoppe til højre, venstre, eller noget som helst. Jeg er bare her. Der. Han henvender sig. Der. Og jeg venter, til han henvender sig. Sådan der, dreng. Altså, det skal kunne betale sig. Jeg slukker nu. Nu er han slukket pære. Se mig som en pære. Han har kontakten. Og den eneste måde, han kan tænde mig på, det er ved at tage kontakten til mig. Ikke andet. Han skal bare tage kontakten, og den er ikke på afstand, den kontakt, han skal tage. Den kontakt, han skal tage, det er henne hos mig. Der, han kommer hen lige at være. Sådan der, skat. Så får han lige et par target, ikke? Tja, søger. Så får han lov at søge den der. Så går jeg væk igen, ikke? Og det her, det er simpelthen bare for at få ham til at finde ud af, at jamen, Tivoli er sjovt. Du må gerne være derude. Jeg har ikke bedt ham andet end bare at søge den der. Jeg tror faktisk, han har fundet den. Jeg synes næsten, han greb den på vejen. Ikke? Og igen, det handler om at gå væk fra ham. Nu får han dufte af et eller andet. Det er også ligegyldigt, hvad han dufter. Bare han er der, og jeg er på afstand. Ikke? Og for det, altså jeg kunne bare lave en kommando, jeg kunne bare sætte mig ned. Ikke? Jeg kunne bare sætte mig ned på knæ, så ville han 800% komme, fordi det gør hunde. Men det er bare et dårligt tricks. Det er et godt tricks til at starte med, men det er et dårligt tricks at blive der, kan man sige. Det der vil jeg hellere. Så er han der, dreng. At det kunne betale sig at komme hen, ro på, du er lille, du synes, det går langsomt, inden jeg giver dig den her godbid, utålmodig, det er jo det, man er. Tag det roligt, skat. Sådan der, jeg holder lidt på godbiden. Sådan, for at tage luften af ballonen, ikke? Samtidig nu, når vi går og laver det her, så går jeg væk igen. Altså, jeg beder ham ikke om alle mulige andre ting. Så simpelthen bare væk. Og igen. Og jeg kigger ikke på ham. Det er ikke det, det handler om. Det er ham, der skal finde kontakten til at tænde min pære. Og det er mig, der er pæren, ikke? Så prøver han selvfølgelig hen på kameramanden. Det er jo fair nok. Det er jo også... Det kunne lige så godt være mor og far, der gik ude og trænede det her. Så kan man sagtens, ikke?
Det dufter af et eller andet, det der. Kan jeg se igen. Sådan der. Han kommer af sig selv. Har hænder i. I retningen i hvert fald. Han har stadigvæk ikke henvendt sig til mig. Han kiggede selvfølgelig på mig på vejen. Men hvis jeg siger en hel masse nu og alt muligt andet, så er det det, vi er i og bliver i. Jeg vil gerne have, at han selv kommer hen og siger, hey, jeg gider dig faktisk godt. Men det er jo noget, de skal lære. Og det skal han jo også lære. Lige så stille og roligt. Der, dreng. Sådan der. Og have nu den tålmodighed selv til at også få gjort det her, ikke? Jeg vil gerne springe op efter den, ikke? Sådan det her. Vi skal bare gå og betale sig, så går jeg væk igen. Ikke alt muligt chams. Åh, nu kan du pludselig betale sig og gå for siden af mig, ikke? Sådan der. Det kunne pludselig betale sig. Og så at følge efter dig. Hvad nu det for noget? Og det er uden, at, det er, at jeg skal gå med en godbid op i snotkassen på ham hele tiden, fordi det er jo det stadie, at vi bliver tit er i, ikke? Det er, at så står vi sådan. Og det er også et godt trick, så det er også det første stadie, vi skal gøre det i. Men jeg vil gerne have, at det er, at vi træder den to spadestik dybere, når det er, at vi laver de her ting. Det er, at et, så kan vi godt bruge godbiden til det her. To, er du sød, bare gå ved siden af mig og så kigge ud i luften og bare være der og bare være hund. Og tre, er du sød og slappe af i det. Ha' dit ro på, ikke? Og næsen i jorden også en gang imellem. Han kan godt få en godbid, bare for at gøre det, han gør. Han får ikke godbid for at kigge på mig nu. Nu var det bare, fordi vi gik over til den øvelse. Bare fordi han tilbød sig og sagde, det kunne vi godt. Men prøv her. Det her, det er med til, når vores hund kommer på indkaldet. Det er sådan lidt sjovt. Det er hans første træning, jeg laver med ham med det. Men det var bare for at vise lidt om, hvad kan man, og hvad kan man ikke omkring det her. Så kommer den der, så slukker jeg. Altså det der, piv, det er i øvrigt en af hans issues, ikke? Piv, så slukker jeg, det vil sige, ignorerer ham. Jeg kigger ikke på ham, rører ikke ved ham, og jeg siger ikke noget til ham. Når han så kommer, nu kan jeg så gøre det, at jeg lige kan træde på snoren, så han ikke render for langt væk. Han snuser, og så får han den. Og jeg vil bare give ham den uden pivet, ikke? Men sådan kan du også godt få din hund til at komme. Og prøv her. Lad nu være at sige, at den skal have en masse frihed, så af med snoren og sted. Nej, nej. Vi har bare den her 8-10 meter på, fordi så har vi jo hunden jo. Så jeg vil træne lidt videre med Knut. Og så kan I jo lave det samme med jeres hund. Vi ses. Kom, drenge.